Hej og velkommen til den her video. Som I nok kan se, så i dag der skal jeg vise mit værelse, og undskyld for at jeg har ikke vist det, lavet en video i onsdags. Jeg skal nok lave den. Min ven han har en idé på onsdag, så vi kommer til at gøre det i dag. Anyways, her er min pladeskab. Der er lidt 3D-print med Regio. Der er bare så det er så lille. Og så hvis man kommer herhen, der har vi min kære reol. Der er min reol med Pikachu og min fjernstyrede bil, der er hernede. Den fedeste. Så er også min taske. Jeg skal også snart til svømning, så kom. Her der har vi så min gaming setup. Der er ret lidt lort, undskyld. Og så hvis vi kigger på min stol, står der FCK. Det er altså det bedste hold, der vinder over mod Brøndby hele tiden. Så det er rigtig nok. Så har vi min Pokémon-væg, der kommer nok til at være her. Alt min Pokémon. Alt min Pokémon. Jeg har mange. Og hvis man kan se, så har jeg min seng, og jeg er ret stor fan af Pikachu og Pokémon. Så hvis jeg nu står herhenne, ja, jeg har alt det her, så har jeg her, der har jeg Nerf guns og alt det der. Og her, der har jeg mine kære bamser. Så hvis vi kommer lige op i sengen, så kan vi faktisk se min autografjakke, der hænger i et billedramme. Der står Shadys og Julex indtil videre. Der står der faktisk ikke noget. Så det er faktisk mit værelse for i dag. Og indtil videre, så ellers. Jeg er fan af Julex. Så her er min hoodie af Julex. Min yndlingsudstyr, det er faktisk Shadys. Så. Men jeg har også en skoletaske med ham. Så jeg har brugt i rigtig lang tid. Jeg undskyld for, at jeg laver ikke nogen videoer om onsdagen. Vi ses!